Du må bare køre. Hej, jeg hedder Christian. Jeg hedder Lærke. Ja, vi spiller D'Artagnan. Og jeg spiller Constance. Det er første gang, jeg er med i musicalen. Er du ikke også det? Det er ikke ellers for mig. Det er første gang, jeg er med her på forsøgsscenen. Lille kongen! Lille kongen! Man bliver taget imod med åbne arme, og der var god stemning. En for alle, og alle for en.